Det er en mundtlig aflevering i kemi på B-niveau om organisk kemi. Vi ser på en redoxreaktion, hvor der dannes en carboxylsyre ved oxidation af en aldehyd. Der er her tale om aldehyden etanal, da den indeholder 2 carbonatomer. De 2 hydrogenatomer i en CH3-gruppe er i en carbonhydrid er ved en mild oxidation skiftet ud med et dobbeltbundet oxygenatom, og det bliver så til en aldehyd. Aldehyd kan ved mild oxidation oxidere videre til en carboxylsyre, og som i det her tilfælde oxideres af sølv-2-ioner i en basisk opløsning, hvorved der vil dannes frit sølv og carboxylsyren etansyre. Der er tale om en redoxreaktion, hvor carbonatomet her oxideres, da oxidationstallet stiger fra 1 til 3, og sølvioner her, der reduceres. Det ses her, at ved en carboxylsyre, der er et dobbeltbundet oxygenatom, og så en OH-gruppe bundet til. En keton, der også er en oxoforbindelse, dannes ud fra en carbonhydrid, ved at H-atomerne i en CH2-gruppe erstattes af et dobbeltbundet oxygenatom. Og der er der så ingen hydrogenatomer bundet til carbonatomet tilbage, til forskel fra en aldehyd, hvor der stadig er bundet, som vi ser her, et hydrogenatom til, da der til at starte med var 3 hydrogenatomer. De har begge to, både ketoner og aldehyder, har den karakteristiske oxogruppe og en lang række fælles egenskaber, der kan gøre det lidt svært at skelne mellem dem. Der er her brugt Tollens-test til at skelne mellem, om det skulle være en keton eller en aldehyd. Og her der bruges så sølv til at oxidere med i en basisk opløsning. Og da vi ser, der dannes frit sølv, så ved vi, at det er en aldehyd og ikke en keton, da ketoner ikke kan oxideres videre. For at påvise, at der er tale om en oxoforbindelse, kan man benytte en prøve, hvor man tilsætter det organiske stof til 2,4 dinitrofenylhydrazin, og bliver væsken så gul eller orange, så der taler om en keton eller aldehyd, men det angiver ikke, testen angiver ikke, hvilken der er tale om. Man kunne sidst også bruge fælingsvæske til at påvise, om der er tale om en keton eller aldehyd. I fælingsvæske er Cor2+ ioner bundet til tartrationer, og den her væske er så dyb blåviolet, og hvis man tilsætter en aldehyd og derefter opvarmer, så vil der dannes et rødt bundfald.